Hi, Mr. Khan. We just have a gift for you. Vi har tisset i den der. Selvom de er her. Du får en kamp. Masser af Khan, de er blevet castet, så nu skal de have vand. Ej, det er helt rart. Det er helt... Ad, hvor det pissekamp, det vilje. Jeg håber virkelig, at jeg må få lov til at kaste først lige skallen på dem. Men vil du kaste vand eller det her først? Jeg vil gerne kaste det der. Det der først. Okay, så skal du også ansvar for... Ej, det var sjovt. Hvad? Så tager du også ansvaret for, at hvis de får hududslæt og sådan noget. Så siger du dig. Ja. Nej, så du kan se her. Jeg vil godt lige bare ud og regne Øj, hvad er det? Lidt vand og blandet med lidt gule gyldne sager. Prøv at se, hvor de kom. De kommer godt der, de kommer godt der. Hvad er det, min telefon? Nej. Nå, okay. Nå, ja. Han. Det var ikke kamp. Jeg føler mig lidt som... Er det sæben? Det stank lige der. Hallo! Ja. Og det er ulækkert. Wundermaß! Ej, lad nu færdig der. Det er så fucking satan. Thank you very much. Så fik jeg lige pisset over den her hånd her. Haps. Man kan sige, når man får vand over sig, så bliver man bare sådan lidt en del af forholdet. Jeg har altid været en del af Andrea Laurits siden jeg fik vand over mig. Hvad? Jeg har altid været en del af Andrea Laurits forhold siden den der jeg fik vand over mig. Jeg har det i håret. Det kan jeg godt se. Det har jeg lige haft. Jeg tror, det er også i ansigtet. Jeg har også lidt her. Og du er også på din pappa. Fuck, hvor sjovt, de har taget så mange pladser. Det er synd for dem, de går efter ham med de der pladser. Hvad fanden skal vi udleve? Nå, det... Har du noget, jeg kan blande i? Hey, det er her. Jeg er souvenirs nu. Ja. Hvad skal vi starte med? Nej, har du flere? Ja, så jeg har en 2 til hver. Jeg kan få lov at give dig den her, fordi det ved jeg, du er vildt glad for. Ja, det var det, jeg sagde! Ej, joker, det er. Og hvad er de 2 ting? Jeg har sgu da købt en i præs, har det. Jo, jeg sagde det lidt lidt. Og hvad er de 2 ting, du holder allermest af? Diller og opluk. Jeg sagde lige en dildo på røven. Ej, det var jeg glad for, skat. Igen. Ej, det er jeg glad for. I love. Med tomat. I love Malta. Jeg skal glæde dig allermest til dit shotflat. Så det kan vi vise på YouTube. Du skulle se det, da jeg købte ham, der var på Troelsen der. Det der, det højere, er det ikke? Nej, det tror jeg ikke. Er I ikke glade? Jo, meget glad faktisk. Ja, Tak for det. Hvordan gør vi det her bedst muligt? Selv tak, G. Fuck, det er umuligt at være skæg. Det er så lækkert. Mit tisse så meget i mig. Ja. Gå ud. Det var helt rart at få pis, for det var dejligt varmt. Ad, hvor klamt. Ikke. Tada! Hvad er det? Ja, du tager den bare. Er du komplet dum? Det koster kun 20 kroner. Der sprang den. Hvad? Skal jeg skrive? Jeg skal finde det oppefra. Ja, her. Vi laver det bare efter det her vi her. Vi har en i vores vennegruppe, der lige er blevet de-virginized, so we gotta do this. Og vi håber, hun bliver rigtig glad. Ja, bro, hey! Du skal lave en streg over. Hvorfor er din så meget flottere end alt, jeg nogensinde har prøvet? Emilie. Er det okay? Nej, det er fucking grimt. Fuck det. Ja, læs endelig. Fuck, det er sjovt. Fuck, det er sjovt. Tak. Tak, G. Ej, hvad skal jeg ikke finde her? Du kan bruge. Hej, det her det er B. Samer, tag godt imod dem. Ja, første! Okay, det her det er Brændinggårds damer. Er I klar? Første dame, Johanne Bøjsen.
Så skal vi lave et lille spin hernede. Nej. Præsident Victoria Madsen. Sand Astrid Ingmark. Spin, du er spin. Laura Dahlgaard. Du er spin. Du nej. Og Andrea. Ej, sjov, men jeg tænker. Du er spin, du er spin. Og lad mig, tak. Spin around. Nu skal jeg sådan dreje rundt. 3, 2, 1, drej rundt. Okay, så skal jeg lade slå en twist. Nå, vi takker for i aften. Har vi højtaler med? Okay, er I klar? 3, 2, 1. I dag er det Røns fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun sikkert sig en gave for, så hun har ønsket sejr. Dejlig chokolade og kager til. Ja, det må du godt nok ikke. Jeg kan ikke sove med. Så skyder jeg bare afsted. Hold det hele, you turn this off again. Jeg må godt bakke op, altså jeg har ikke noget lige nu. Ja, men vi skal ikke på hyldesfør. Nej, det er Jeg kan se, hvad Kart der, så sidder vi sådan her på midten på. Det er Sille. Nej, men jeg skriver. Jeg tegner en tegning og skrive. Nu filmer den. Vi er i gang med at skrive mindebog. Ja, jeg er i gang med at skrive en til Emilie dernede. Det er Johanne. Hun er meget koncentreret om sin mindebogskrivning. Hvordan skriver man core memories? Du ved, et af de der main memories, som man bare kan huske. Hvilken en skriver du i? C-O-R-I. Ja, ikke? Jo. Core, og så memories. Jeg ved ikke, hvad man laver til. Laura, jeg har jo stadig et billede i mit hoved. Men det tænker jeg, man... Det er fordi tegning, du laver med det. Tak. Og vi skulle have været ude på løbetur i dag. Men, Ja, men der er der ligesom nogen, der ikke skal alligevel. er nogen for der siger, at de har haft Instagram. Det har ikke lavet skid. Det har vi! Jeg har jo lige kæft. Hvordan har du det, Fritz, i dag? Ser du? Hvordan har du det i dag? Har det udmærket. Så har Johanne på den kamera frem. Hvad er du, Lasse? En baddie. Han er en baddie. Lasse, hvad er vi i gang med? Hvad? Hvad er vi i gang med? Det er en mindebogs, Johanne. Ja. Ja, der er ikke nogen mindebog, der bliver så flot som Fritz. Prøv at se den her Nu er den i gang med at skrive. Og vi får lidt hjælp af chat. Ja, prøv lige at se den her fantastiske tegning af mig selv. Så ligner de ikke meget godt? Jo, jeg synes, altså det er ret fint. Så Johanne. Ja, vi skal skrive i din mindebog. Skal jeg læse det højt, eller skal jeg bare læse? Det bestemmer mig selv. Nå, ja, det er så. Okay, kære Johanne. Vi elsker dit gode humør, dit smil. Og så er vi dine største fans, og håber, vi ses til Guldtuben på YouTube. Og en lille hilsen fra ChatGPT. Kære Johanne, i dag er en særlig dag, for i dag starter du din rejse med os som din personlige assistent. Jeg er for at organisere din tidsplan til at huske vigtige opgaver på begivenheder. Ja, og så et billede af mig og Lasse. Ja, det er jeg bare glad for. Det her, det er du ikke. Jo. Vild reaktion. Tak. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal reagere. Så lige eller sådan noget. Ej, løgn. Ja. Løgn, det er godt skrevet. Løgn. Løgn. Shit, mand. Jo. Du kan godt sige hej. Hej, Mikkel. Se, vi skal gøre sådan her. Hallo, ich, mine Freunde Victor. Jeg kan snakke, vi kan også. Er det ikke i Kejse? Jeg kan sikkert det. Så. Kan man se os begge to? Ja. Hej og velkommen til den her live stream. I dag skal vi kigge På jer, tøser. fordi I er så lækre derude. Ja, Victor, har du egentlig spurgt den anden ud til gala endnu? nej, det skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg gør. Ja. Skal jeg hjælpe dig? Er det også natånd, eller Skal vi lave den gå? Jamen, jeg ved, Så kommer vi ned og henter dig, Nat.
Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Jeg har ikke nogen blyant. Hvad er det her? Har de bare et spørgsmål om det brevkassen? Det var da dårligt tus. Jamen, jeg gider ikke. Jeg skal lave transition med Victor, fordi han er mit gallerpartner. Jeg skal lave transition. Der blev du skidt på, Luca. Ja, hvor vi starter med ikke at have på, og så laver vi den færdig. Ikke have noget på. Faktisk, så vil jeg også være med. Klar til gælder. Ja, jeg er jo gallerpartner med dig, så... Er I gallerpartneren? Ja. Jeg spurgte hende i går med en video, hvor Kea hun sagde det. Med en busk, Johanne. Jeg blev spurgt ud med en busk. Kan du se videoen? Kan vi ikke lave sådan en video, hvor de ser dig spise? Ja. Hej. Man kan faktisk ikke se noget. Gymkonto-trøje. Er det rigtigt? How are you feeling? Vi skal lave mini-opvisning nu. Der var ikke mange mennesker. Det vil sige, at Julie holdt sig. Der kommer mange mennesker. Kommer der mange mennesker? Det tror jeg. Det er så godt, Anders. Jeg filmer det. Hej, vloggen. Jeg troede, de havde vundet uger til 7.000 Vi skal være lige mindebør. Og Emilie synes, det er rigtig fedt. Det gør Emilie. Det er så fint, du. Det er okay. Jeg har ikke sovet. Jeg zoomer ud, og så skal du fortælle, hvad der er sket. Status er, jeg har ikke sovet. Sig det. Jeg var slås. Det var godt. Ja, og hvad skete der? Det var fordi, vi tager en FB mod Brøndby. Nej, FCK mod Brøndby-kamp. Og så kan vi til at sige, fuck Brøndby. Nej, selvfølgelig ikke fuck Brøndby, fuck FCK. Ja. Så I kan være i Brøndby, ikke? Og så de bare gale. Så kom den her småt mig. Ja. Hvad du sige? Det var historien. Ja. Jeg går ikke op i fodbold, men Nej. jeg råbte. Det er bare fordi, han er en hård syg. Og det her, det er hans tvillingsrøv. Mokker til mig. Okay, vi... Okay, nej, prøv lige vent. Kan I se den? Der er sådan en bue. Kigger han også? Det er sådan lidt flad. Ja, godt. Det brækker helt vildt. Hvad siger du, Mathilda? Jeg føler meget tæt. Nej, undskyld, jeg skal Hvad skal jeg sige? Kan vi lave status? Vi har lavet Vent på min armbånd. Se. Jeg har lavet trillingearmbånd til mig, Philip og Oliver, fordi jeg er... Er du den skjulte tvilling? Ja. Eller trilling? Ej, det hedder så Jeg er trilling. Ja, det er jeg. Se. De er meget fede håndled. Hej, jeg hedder Nord, det her det er Victor, vi vil lige også strikke. Kom. Er det vores, Peter? Ej, hvor vildt. Nej, det bliver bedre. Ej, det er slået på. Fuck, hvor er det fedt. Nej. Du skal altså bare. Det er, lad være med løb. Det er, kom tilbage. Det var for sjov. Ja. Det er, du er så random. Det er, ja. Nej, det vil du bare vige, eller? Nå. Det er, ja. Du skulle lade være med at lave sådan en runaway. Hvorfor løb Du skulle... Tag den her. Nej, det er ægte. Det er fifi. Det er ægte. Det kan jo ikke... Det er, jeg synes, du skal køre dig sådan sko på at tage en astmaspray. Du lyder ikke god. Du har haft et førgallebillede ude på Veste. Nej, jeg vidste, at det var derfor, jeg sagde det. Ej, jeg tror, jeg har tænkt på Der var heller ikke noget billede. Jeg er heller ikke pranket lige nu. Nej, det er fordi, det